94 stjerne. Han er kongen i LaLandia og vores bedste ven. Så er Monkey Tonky børneshow igen. Jeg synes, I klapper rigtig, rigtig godt. Bliv ved med det. Nu kommer vers nummer 2. Så er Monkey Tonky børneshow på landet. Her på slæden falder mange ting i vandet. Vi er i LaLandia. Sikke en fest vi nu skal have. Og her kysser Monkey Tonky Shows bedste følgesvend. Klap nu. Og syser med på melodien. Jeg er Monkey-drengen. Jeg er Monkey-pigen. Nu kommer tredje og sidste vers. Går vi ikke til hænderne op over hovedet, så klapper vi meget højere. Så er det Monkey Tonky børneshow for alle. Vi skal synge, vi skal klappe, vi skal træne. Vi skal give den hele armen. Vi skal ikke Stoppe af. Der er Monkey Tonky børneshow i dag. Jeg synes, I klappede rigtig godt alle sammen. Jeg tror, det er helt fantastisk. Børnene var der også helt på dupperne. Hørte du, hvor de klappede med? Ja, i hvert fald ham dernede. Han var abegod. Jeg tror, han var svensker. Svensker? Har vi nogle bånd fra Sverige og Sweden? Hejsan Sverige. Hej på dig. Og også dig. Ja, måske er der også nogle børn fra Tyskland. Gibt es heute Kinder aus Deutschland? Har vi nogen børn fra Tyskland? Jeg tror ikke, der var nogen Monkey Tonky. Ja. Guten heute, Leute. Så må jeg lige spørge, om der er nogle børn fra Danmark. Prøv lige at se Monkey Tonky, hvor mange der var. Det var helt fantastisk. Hvor var der mange. Og de havde helt rene fingre. Det er da klart. Hvis du havde været i badelandet hele dagen, så skulle du se dine lapper blive rene. Nå ja. Har I været ude og bade? Jeg må være ved at være døv, for jeg kan ikke høre noget. Har I været ude at bade? Jeg kunne altså godt høre alle børnene Monkey Tonky. De råbte så højt, så mit hår det faldt helt af. Men Maja, hvorfor står du der og ser så sød? Synes ikke, hun ser rigtig sød ud i dag, hende Maja? Jo, Maja, er der noget galt? Jeg står og beundrer Monkey Tonky. Er han ikke bare abeskøn? Kunne I ikke tænke jer at høre en sang om, hvor abeskøn han Det er? kunne vi nemlig godt, Monkey. I må gerne synge med. Det er meget let. I skal bare synge. Monkey, Monkey Tonky. Monkey, Monkey Tonky. Den kan I da godt synge, ikke? Jeg skal nok hjælpe jer. Det plejer at være en rigtig mange gange god sang. Når vi kommer til det sted. Op med hænderne alle sammen. Her kommer vores nationalsang. Når I rejser hjem, så kan I synge den, selvom I sover. Den lyder sådan her. Monkey, Monkey Tonky. Må jeg lige høre? Monkey, Monkey Tonky. Jeg kan ikke høre pigerne. Monkey, Monkey Tonky. Du er bare skøn. Du er den bedste fyr, jeg kender. Hele landets Monkey Tonky. Du kan vrikke med rabetten. Det er æbes bagperron. Du kan også lide at bade. Du kan synge. Så er det op med hænderne igen. Nu kommer vers nummer 2. Hvem kan synge højst? Drengene eller pigerne? Du er bare skøn. Her på stedet har du også helt dit eget lejeland. Du er konge af LaLandia, du er Majas egen mand. Du er hele stedets Tilsen, og så ligner du Kim Larsen. Så er det jeres tur igen. Op med hænderne. Må jeg lige høre, hvor gode I er blevet? Jeg kan ikke høre noget. Hvad siger I? Du er bare skøn. Jeg tror, at du kan lide mig selv, om jeg er inde i stedet. Jeg maler mig i hovedet med en farvelade. Kan du lide mig, Monkey Tonky, når jeg ligner et ballon? Så er det op med hænderne igen. Hvem kan synge højst? Må jeg høre? Jeg kan ikke høre pigerne. Du er bare skøn. Sidste gang. Monkey Tonky.
tonky. Monkey, monkey, tonky. Du er bare skæg. Ui, I må godt lige klappe af jer selv. Det var godt nok lige godt, I klappede så højt. Og ved I hvad jeg tror? Jeg tror faktisk, Monkey Tonky han godt kan lide hende der Maja. Tror I også det? Jeg tror Monkey Tonky frier til Maja i det. Jeg tror I også det? Monkey, kan du ikke fortælle os alle sammen, hvad du kan lide? Jeg kan lide bananer. Jeg kan lide bananer. Det er det bedste, jeg ved. Nu skal du bare høre. Det er ham, der hedder Monkey Tonky. Det er vores allerbedste ven her i LaLandia. Så til jer på jer kære, super seje, sunde, søde børn, så synger han sang, der handler om bananer. Hvis I kender banansangen, så må I gerne synge med. Bananer, bananer, det er det bedste, jeg ved. Det er derfor, jeg både er mægtig og fed. Jeg spiser 500 om dagen i snit. Og skulle jeg betale, så gik jeg fallit. Jeg er en monkey-tonky-mand fra et monkey-tonky-land. Så elsker jeg bananer og helst i lange baner. Og her ved siden har jeg den skønne Maja. Hun er der både skøn og sød, så ligner hun en kokosnød. Bananer, bananer, det er det bedste, jeg ved. Og derfor er jeg både mægtig og fed. Jeg spiser 500 om dagen i snit. Og skulle jeg betale, så gik jeg fallit. Altså, Monkey, kan du huske, at du var helt lille bitte? Jeg var en lille æbekat, der skulle I se mig tage fat. Jeg åd en stok bananer, langt flere end indianer. Så blev jeg stor og mægtig, og også overvægtig. Men kom så til LaLandia, hvor jeg høre, vi kan synge med på omkvædet? Er vi klar? Bananer, bananer, det er det bedste, jeg ved. Og derfor er jeg både mægtig og fed. Jeg spiser 500 om dagen i snit. Og skulle jeg betale, så gik jeg fallit. Jeg tror, han skal til at slanke sig lidt, ham Monkey Tonky. Tror I også det? Jeg skal på kur og slankes lidt. Men at være slank, det er ikke så fedt. Skal jeg nu svømme og bade for at komme til Olympiade? Men hvad så med mine venner og alle de bananer? Hvad skal jeg gøre? Må jeg høre, vi kan synge med på sidste vers? Hvem synger højst? Det må jeg høre. Bananer, bananer. Så derfor er jeg både mægtig og fed. Jeg spiser 500 om dagen i snit. Og skulle jeg betale, så gik jeg fallit. Skal vi ikke lige klappe en gang om Monkey Tonky også? Synes ikke, det var en god banansang? Jo, Monkey. Jeg bliver altså helt sulten af at synge om de mange bananer. Spiser du virkelig så mange, Monkey? Det er helt svært at sige. Er der nogle af de her seje børn i dag, der kan stave til Monkey, så må man godt lige række den ene eller den anden hånd op over hovedet. Hvem kan stave til Monkey? Der var 2, der var 3, der var 4, der var 5. Måske Maja kunne hjælpe os alle sammen, Monkey Tonky. Hvad siger du til det? Det ved jeg også. Jeg vidste det, Maja. Og jeg kan faktisk en sang, der handler om, hvordan man staver til Monkey. Vil I høre den? Ja, selvfølgelig. Den er meget let. Her bagved har vi 5 skilte med tegninger af Monkey Tonky. Og så vender vi et skilt om ad gangen. Kan jeg få dig til at hjælpe med det her plus? Selvfølgelig alt for jer, det er da klart. Jo. Fint. Og i stedet for de bogstaver, der ikke er vendt om, skal vi lave en rigtig abelyd. Sådan her. Må jeg høre, om I også kan? Hey, vent! Jeg tæller til 3. 1, 2, 3. Nej, det skal være højere. Ej, ved I nu hvad? Det skal være meget højere. Ja, det skal vi prøve lige. Lad os nu prøve igen. 1, 2, 3. Yes! Det var bedre.
meget bedre. Hu betyder faktisk tak for kaffe på abesprog, og aber drikker meget kaffe. Det er faktisk derfor, vi er så brune. Okay, husk nu at råbe med hver gang. Monkey skal også. Monkey, du skal også være med. Kan du sige hu? Ja, Tak for kaffe. Nå, er I klar? Også dig, Niels. Med Jeg den er klar. brede I skal midterskive. bare hu med, så bliver vi rigtig huglade. Skal vi ikke bare gå i gang? Fint. Okay. Så går vi i gang. Må jeg høre? Jeg tror, det bliver en god hu-sang. Jeg kan se det på jer. Der er en abe, som I kender. Aben hedder Må jeg høre? Ja, aben hedder Monkey. Tongi. Den har sit monkey-tonky-land. Aben hedder Må jeg høre? M-O. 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 Ja, aben hedder Monkey. Tongi. Bananer er hans bedste mad, og aben hedder Monkey. M-O-N. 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 Ja, aben hedder Monkey. Tongi. Han svømmer og er altid glad, og aben hedder Må Monkey. vi høre? M-O-N-K. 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 Og aben hedder Monkey. Der er en abe, som I kender. Aben hedder Monkey. M-O-N-K-Y. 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 Sådan staver man Sidste til gang råber vi Monkey. alt, hvad vi kan. M-O-N-K-Y. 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 Så staver man til Monkey. Så må I godt lige klappe jer selv. I var rigtig gode. Maja, det var en rigtig god stavesang. Og hørte du, hvor mange der kunne sige tak for kaffe? De var rigtig dygtige. Må jeg godt lige have lov til at sige noget, Maja? Ved I, hvad jeg tror? Vil du også sige tak for kaffe? Nej, jeg vil til at sige, at vi skal til at slutte for alle børnene. De skal nå at spise til aften, så er det jo kommet til show med her Plysner klokken slår 7. Så jeg tror, det er allerbedst, hvis vi alle sammen vil videre. Er det til frisøren? Ja, så bor han i hvert fald i Stubbekøbing. Jeg tror, det er allerbedst, hvis I gider klappe for sidste gang, at Monkey Tonky og mig, at de har glædet sig siden i morgen til at skulle hilse på dem. I må gerne klappe med begge hænder, så lyder det altså lidt højere. Tak skal I have. Men skal vi ikke også klappe af ham, Niels Lyssemand? Og mens I klapper, så bliver ved med at klappe. Her kommer den sidste sang, den er rigtig, rigtig mange gange god. Så farvel og tak til piger og til drengene. Det synes du, det der ikke længe. Klokken Ja, den anden her. Og i morgen. Hvor man rigtig må sig. Nej, men I sin monkey-tonky-land. Det gælder også dig. Så farvel og tak, vi ses før Indiano. Ja, husk at spise masser af bananer. Ha' det godt, siger Monkey Tonky. Og her Lyssemand. Til vi ses her i Lalandias badeland. Så må I gerne lige vinke og råbe hej, hej. Og fordi jeg er sådan et dejligt publikum, så må alle børnene gerne komme op og give Monkey og mig en lille krammer. De står heroppe i rampelyset. Alle de voksne må gerne filme og fotografere.